Sådan. Okay, nej, vent lidt. Det her, det er så vores M&M's projekt. Og det fungerer fantastisk godt. Jeg er venlig med tænd på den. Du skal have nogle M&M's i. Kan du ikke lige... Ja, det er godt nok. Det er godt nok fancy. Jeg skal vente sådan næste video. Ja, det er mere avanceret end kameraet. Det der med at vinde. Alt det her har vi selvfølgelig udviklet på Linux. Det synes jeg er fedt. Ingen fejl endnu, du. Pisse, der kom på en. Nej. Okay, der er lige en enkelt derovre. En fra især, som siger. Der kommer en mere. Og en mere. Der kan jeg nok alt der. Du bliver med at have det her kamera her. Ja, bare sluk.